Så vil jeg lige sige tillykke til Christian. Slår rekorden. Ja, vi har alle sammen været her med i rejsen, og fra starten set dig, da du startede. Jeg har set dig som drengespiller, tror jeg, i OB, og set hele vejen igennem. Og det, du har gjort for dansk fodbold, det, du har gjort for det her hold, det kan ikke beskrives. Du er en af de allerstørste spillere. Det er et forbillede for tusindvis af drenge og piger. Kæmpe, kæmpe personlighed. Også bare går rundt og er, som du altid har været. Kæmpe personlighed, kæmpe store repræsentant for dansk fodbold. Kæmpe store tilkast. Jeg kan stå her i dag og være vidne til, at du slår min rekord. Min rekord. Det betyder meget. Vi har været igennem mange ting, både på og uden for banen. Ja, fortsæt med at være dig selv. Fortsæt med at tage hånd om folk tæt på dig. Og aldrig lave for dig selv. Hvor skal man starte? Jeg havde heller ikke troet, at det på en eller anden måde føles forkert at stjæle den fra Simon, der kun lige har haft den. Jeg havde også forestillet mig, at det skulle være senere, og måske når det ikke var. Og så oven i købet, at jeg spillede så helvedes mange landskampe, var ikke noget, jeg havde drømt om på nogen måde. Jeg vil også sige, at det er den rigtige måde at stå med jubilar på, at det er går videre. Men jeg synes, det er pisse fedt, og jeg er mega stolt. Så det er tak til jer, tak til min familie derhjemme, som også støtter mig i det hele, og altid er med på alle de skide ture, der er, alle de landsholdsture, der har været, og ja, alle de rejser, der har været. Men kæmpe tak.